I videoen skal vi se på bestemmelse af konstanterne a og b for en eksponentiel udvikling. Vi følger kernestof mat C, side 98-99. Vi skal lægge mærke til, at når der er tale om en eksponentiel udvikling mellem en eksponentiel sammenhæng mellem to variable x og y, så betyder det, at der er den her sammenhæng mellem variablerne, at y er lig med b gange a i x'te. Det er en slags definition af, hvad en eksponentiel sammenhæng er. Nogle gange så bruger vi også et symbol f af x om y-værdien, så vi kan også skrive den her sammenhæng som f af x er lig med b gange a i x'te. Det er en eksponentiel sammenhæng. Det vi kræver er, at konstanterne a og b begge to er positive, og a må ikke være 1. Hvis vi har to punkter på grafen for sådan en eksponentiel sammenhæng, så er det meget smart at nummerere dem, så vi har et punkt nummer 1. Og punkt nummer 1 har en x-koordinat, som er x1, og en y-koordinat, som er y1. På samme måde har punkt nummer 2 en x-koordinat x2 og en y-koordinat y2. Når vi har to punkter på grafen, så betyder det, at når vi indsætter punktets x-koordinat i ligningen, så får vi punktets y-koordinat. Og det betyder, at når vi indsætter x1 i ligningen, så får vi resultatet y1. Og på samme måde, når vi indsætter x2, altså punkt nummer 2's x-koordinat i ligningen, så får vi punktets y-koordinat, nemlig y2. Det er det betyder, at to punkter ligger på grafen. Og det ser vi lettest på en graf ved at tegne et eksempel på en graf. Her har vi punkt nummer 1, x1, y1, og vi har punkt nummer 2 med koordinaterne x2, y2. Vi husker, at når de to punkter ligger på grafen, betyder det, at når vi indsætter punktets x-koordinat i ligningen, så får vi punktets y-koordinat. Når vi indsætter det andet punkts x-koordinat, så får vi det punkts y-koordinat. Det skal vi nu bruge til at lave et bevis for en sætning, som fortæller os, hvis vi kender to og kun to punkter på grafen, så kan vi faktisk bestemme konstanterne a og konstanten b. Så de to konstanter kan bestemmes, bare man kender to punkter på grafen. Det har vi gjort for lineær sammenhæng også. Det var måske lidt mere intuitivt klart, at man kunne gøre det for lineære funktioner. Husk, at en lineær funktion kan tegnes med en lineal. Det er forhåbentlig intuitivt klart, at når jeg har to punkter, og jeg lægger en lineal og tegner en linje, der går gennem de her to punkter, så kan det gøres på en måde. Det er nok mindre oplagt, at det samme faktisk gælder her for en eksponentiel sammenhæng. Så vi har faktisk nu muligheden for at vise en meget stærk sætning til at bestemme konstanterne a og b for eksponentielle sammenhænge. Når vi har to punkter på grafen, så ved vi, at når vi indsætter punkternes x-koordinater i ligningen, så får vi punkternes y-koordinater. Nu kan vi dividere de to y-værdier med hinanden. For eksponentielle sammenhæng gælder der nemlig, at y-værdierne aldrig er 0. De er heller aldrig negative. Men det afgørende lige nu er, at punkternes y-koordinater ikke er 0, så vi kan dividere dem med hinanden, y2 delt med y1. Og y2 kan jo skrives som b gange a opløftet i x2. y1 kan skrives som b gange a opløftet i x1. Det står her. Vi kan se, at de her faktorer, der står i tæller og nævner, faktorerne b, de går ud med hinanden. Så tilbage har vi altså nu a opløftet i x2 divideret med a opløftet i x1. Her står jo en brøk mellem to potenser. De to potenser har samme grundtal a, og der er en potensregel, der siger, at så kan vi skrive det her op til en potens, hvor vi har grundtal a, og hvor vi skal trække de to eksponenter fra hinanden. Næste skridt er så at tage den x2 minus x1 rod for at få ophævet den her potensopløftning. Og det gør vi på begge sider af lighedstegnet, så vi tager den x2 minus x1 rod af y2 minus y1, som stod her til venstre i ligningen. Og hvis vi kigger på højre side, så står der a opløftet i x2 minus x1. Nu skal vi altså tage roden til det. Og vi kan se, at roden ophæver potensopløftningen, og tilbage så får vi bare et a. Nu har vi en formel for a. Konstanten b kan vi bestemme ved at gå tilbage i en af de to oprindelige ligninger og isolere konstanten b, og det gør vi for eksempel ved den
nummer 2 ligning her, ved at dividere begge sider af ligningen med a opløftet i x1. Vi kunne også have taget ligningen for det andet punkt og divideret begge sider af ligningen med a opløftet i x2. Og det betyder, at vi har 2 forskellige måder at regne tallet b ud på, men vi får heldigvis det samme, uanset hvilken af de 2 formler man bruger. Det skal vi prøve at se et konkret regneeksempel på, hvor vi har en eksponentiel udvikling, som går gennem 2 punkter. Første punkt hedder 1,6, andet punkt hedder 3,54. Nu skal vi finde konstanterne a og b. Og det gør vi ved for det første at skynde os at skrive op, at det første punkts x-koordinat jo er 1, og første punkts y-koordinat er 6, så x1, y1 er lige med 1,6. På samme måde for det andet punkt. Nu har vi altså en formel for a, vi kan bruge, og vi skal bare indsætte i den. A er lige med den x2 minus x1, det er rod af brøken, y2 delt med y1. x2 var 3, x1 var 1, så ud på foran rodtegnet her, eller oppe over rodtegnet, skriver vi 3 minus 1. Under rodtegnet, der skal vi skrive de 2 y-værdier delt med hinanden. Det er vigtigt at huske rækkefølgen her. Så y2 er 54, og y1 er 6. Så under brøkstregen står der altså 54 delt med 6. 54 delt med 6 giver 9. Og når vi kigger på, at det er den rod, der står her, at det er en 3 minus 1 med rod, så er det faktisk en kvadratrod. Så a er faktisk kvadratroden af 9, og det giver 3. Nu kan vi bagefter finde b, og b kan vi jo for eksempel regne ud som y1 delt med a opløftet i x1. Vi kan også have brugt punkt nummer 2, men vi kan bare vælge at bruge punkt nummer 1 her. y1 var 6, og a har vi regnet ud til at give 3. x1 var et 1-tal, så b er altså skrevet som 6 delt med 3 i første. 3 i første giver 3, så b er det samme som 6 delt med 3, og det giver 2. Konklusionen er, at a er lige med 3, og b er lige med 2.